Jeg startede her i 2018, og der havde vi en helt del udstyr, som virkede sådan halvt eller slet ikke. Så vi manglede en samarbejdspartner, der var dygtig på sit felt til at programmere robotter og PLC'er og lave elinstallation. Vi har et rigtig godt samarbejde med Techvia. De er klar, når vi har behov, og så har de super gode kompetencer. Der passer det fuldstændig perfekt at have en fleksibel leverandør, som er villig til at indgå i samarbejde om at bygge komplette maskiner. Vi kan reducere prisen på vores emner over for vores kunder, ved at vores kost for at producere den bliver reduceret i og med, at der går mindre operatørtid. Vi oplever ofte, når det er sådan, at vi har en sensor, der er defekt, eller vi har behov for at få lavet om i en bane, som en robot kører efter. Så tager vi telefonen, og så er Techvia parat. Så går de online på maskinen, og så får vi løst problemet relativt hurtigt. Altså faktisk forbavsende let adgang til support. Selvfølgelig så kan det godt være, når vi nu får beskrevet opgaven med den her problemstilling, vi har, at det ikke nødvendigvis kan løses online. Og i de tilfælde, der kan man jo selvfølgelig heller ikke altid forvente, at Techvia de bare smider alt, hvad de har i hænderne, for de er jo i gang med andre projekter. Men oftest så oplever vi, at hvis der er brug for en person på stedet, jamen så går der 20 minutter og en halv time, så er der en person på stedet. Formålet med at erstatte operatører er jo ikke alene et økonomisk incitament, hvis det er sådan, at det er belastende for operatøren. For eksempel, man kan få belastet sin håndled, eller albue eller skuldre. Det kan også være et formål at øge kvaliteten. Det har vi flere eksempler på, at vi har sat udstyr ind, og så har vi simpelthen fået ensartetheden på et noget højere niveau ved at gøre det maskinelt frem for manuelt. Der, hvor vi startede sammen med Techvia, det var egentlig at definere, hvad var det egentlig, hvordan vi ville udbygge det. Det første vi gjorde, det var faktisk at bygge en ny styring ind, som var parat til at blive udvidet med flere robotter. Nu er operatørens opgave kun at overvåge maskinen. I de tilfælde, hvor vi eksempelvis ikke har andre muligheder end at plukke fra en boks, hvor at emnerne ligger i bulk, det vil sige, at de ligger kaotisk, og man kender ikke deres position, så bruger vi 3D Vision. Techvia de hjælper os med at programmere det, og så plukker vi simpelthen fra en boks, hvor at emnerne de bliver positionsbestemt af en 3D-sensor, og den sender positioner til robotten, som så kan samle det op og behandle det videre. Man skal ikke være bange for at implementere robotter i produktionen. Det at implementere robotter i produktionen, det kan man egentlig sammenstille eller sidestille med enhver anden teknisk raffineret eller avanceret proces. Det der er vigtigt, det er, at man afsætter ressourcer til det. Jeg vil så afgjort anbefale Techvia til at hjælpe med at automatisere. Jeg ved, at Techvia bygger nøglefærdige løsninger, og de går også ind og samarbejder med andre virksomheder om at levere på eltavler og elinstallation, og de går også ind på at opgradere slidt udstyr. Jeg kan rigtig godt anbefale Techvia som samarbejdspartner.